Så er vi kommet til Ayutthaya, og lige på den anden side af hvor vores guesthouse ligger, så er det alle tiders marked, hvor man kan få alt, hvad man med hjertet begærer. Frisk, vellavet, veltilrettet, fik en røv, der siger. Vellavet mad smager rigtig godt. Og frugt i lange baner. Og fjerkræ bliver hakket i stykker her. Liv og travlhed, hvor dagens indkøb bliver gjort. Og kød i lange baner her i 35 graders varme. Men frisk ser det ud stadigvæk, så det her, det kan da være for at holde muslimerne væk. Så bliver der pillerejer. Rigtig store, flotte rejer. Ngắm được da mà En møller med liv, travlhed, så meget om morgenen og formiddagen. Der er nogle catfish, de sprællede fint ind før. De ligger ude i båden mere ude ved siden af. Det er en grund nok, som ikke skal være. Små blomsterhandler hernede. Flot, rigtig flot.
Det er udsigten bagsiden af vores guesthouse her i Jussejar. Helt autentisk opbygget. Ikke et værelse af ens. Eller for noget, det er lige for den sags skyld. Men hyggelig og dejlig. Og rent og pænt. Flinke mennesker. Det betjener os. Så vores værelse her. Det er sådan en dobbeltdør. Ganske almindelig seng. Ingen aircon. Kun ventilator. Men ganske behagelig. Trappe ned til terrasse, hvor man kan sidde og hygge sig. Hjemlig hygge. Så er det 2 badeværelser. Ganske almindelig toilet, som vi kender det. Og bruser virker ganske fortrinligt. Mulighed for at sidde her på terrassen om aftenen lige sludre lidt. Og nede under en lille lokal restaurant, hvor det er ganske fremragende mad. Og vi er på ekstra toiletter nede under også. Vi er ved at reparere lidt med i øjeblikket. Og udsigt til floden på den anden side, hvor vi kommer over for 5 baht, cirka 1 krone. Her om eftermiddagen, hvor vi sidder og kigger ud over vandet, så er det bare rigtig dejligt. Selvom det er varmt, nu venter vi kun på, at klokken skal blive lidt mere til at komme tur i bad, og så går vi ned og får noget massage. Efterfølgende inviterer vi en massagedame ud at spise. Det var, jeg lærte at kende her, det var nede i maj måned. Så inden tager vi hjem her til vores guesthouse, og så giver vi lidt mad, bare for en almindelig kulturel venskabs skyld. Så det ser vi lidt frem til.